kvadratrødder og andre rødder. Hvis jeg nu vil regne kvadratroden af 9 ud på min lommeregner, så finder jeg kvadratrodstegnet lige ovenover x i anden. Og det er ikke så mærkeligt, fordi det omvendte af at sætte i anden potens, det er jo at uddrage kvadratroden. Så derfor så de to funktioner, kvadratrod og i anden, de deler faktisk den her tast. Så for at få fat i kvadratroden, så skal jeg trykke second, og så x i anden. Så har jeg kvadratroden. Og det skulle være kvadratroden af 9. Enter. Sådan. Der er også en anden måde at uddrage kvadratroden på. Kvadratrod er det samme som den anden rod, så jeg kan også taste den anden rod af 9. Og det kan jeg lige vise, hvordan man gør det. Der skal man starte med rodeksponenten, altså 2. Det var den anden rod. Og så skal jeg finde den ekstra rod, og den bor heroppe ovenover opløftningstasten, hatten her. Og det er jo fordi, at uddrage en ekstra rod, det er det omvendte af at opløfte en potens. Så trykker jeg altså x i anden. Eller jeg trykker opløftet til den ekstra rod, og så er 9 og enter. Og det giver selvfølgelig også 3. Så der er to måder at trykke kvadratroden på. Kvadratrod er en meget hyppig brugt rod, så derfor så har den fået sin egen tast, sin egen genvejstast. Den tredje rod er 9. Ja, der gør vi så ligesom før. Vi skal starte med rodeksponenten, som jo altså er 3, og derefter skal vi have den ekstra rod, og så 9. Så rodeksponenten 3, og den ekstra rod er 9. Sådan. Så den tredje rod af 9, det er altså 2,08. Her er et eksempel, hvor den ekstra rod, eller den femte rod er det i det her tilfælde, indgår i et lidt mere sammensat udtryk. Lad os prøve at taste det. Her er det vigtigt at se på, hvad der er under rodtegnet og hvad der er uden for rodtegnet. Fordi det skal man være meget opmærksom på, når man taster det. Så under rodtegnet skal vi altså have 73 divideret med 3, og uden for rodtegnet skal vi have plus 2. Men jeg starter med rodeksponenten 5, og så den ekstra rod. Og nu skulle vi under rodtegnet have 73 divideret med 3. Og så uden for rodtegnet plus 2. Så nu skal jeg hoppe ud af rodtegnet, og det gør jeg med piltasten her til højre. En gang til højre, så kan man se, at rodtegnet bliver afsluttet, og så skriver jeg plus 2 og enter. Så vær meget opmærksom på, hvad der står under rodtegnet og hvad der står uden for rodtegnet. Rodeksponenten kan også være negativ, sådan som her den minus tredje rod af 9. Og der er det vigtigt, at man sætter hele rodeksponenten i parentes. Hvis nu jeg glemmer det og bare skriver minus 3, og så ekstra rod af 9, så får jeg faktisk udregnet den tredje rod af 9, og så bare med et minus foran. Men det var ikke det, der var meningen. Det var den minus tredje rod af 9, jeg skulle have. Så jeg er nødt til at sætte minus 3, altså rodeksponenten, i parentes, og så ekstra rod af 9. Sådan. 0,48 og lidt mere. Og til slut, så vil jeg lige vise, hvordan man kan taste et udtryk som det her. Altså den 7 minus tredje rod af brøken 40 divideret med 17. Så ligesom før med minus, så skal vi være forsigtige med rodeksponenten her. Vi skal sætte det her udtryk i parentes. Så det er parentes 7 minus 3. Og så skal vi have den ekstra rod. Og nu kan jeg godt bare skrive 40 divideret med 17, men jeg kan jo også lige vise, at man kan faktisk godt sætte en brøk ind under, altså en brøkskabelon, hvor jeg skriver 40 og 17 og enter. Så når man skal uddrage en rod på sin lommeregner,
så skal man altså have fat i den ekstra rod, og den bor ovenover potensopløftning, og man skal have fat i second-knappen også. Og vær forsigtig, hvis rodeksponenten består af flere led eller har minus foran, og vær også opmærksom på, hvad der er under rodtegnet og hvad der er uden for rodtegnet.